hypnotist, hvad er det mest negativt, som vi hører som begyndelse. Cykeltur, så mødte jeg lige 5-6 udrykningskøretøjer på fuld hammer, fyldt med politibetjente, og jeg tænkte bare, hvad fanden sker der? Men ja, jeg kørte ikke ret langt, før jeg fandt ud af, hvad der skete, og der skete jo sådan det her.